rigtig fedt, at jeg har mødt jer venner. Måske vil I komme og besøge mig en dag. Jeg kan tage mit nye samlesæt med. Det er et brindentom. Du har kun ét, ikke? Så må vi nok dele det. Den var god. Se så her. Hvad har du med, Sherman? Tørrede griseører? Faktisk så har jeg babygulerødder, økologisk æblesaft og en sandwich med tun. Den indeholder masser af omega-3. Nå, du spiser menneskemad, hva'? Ja, hvorfor skulle jeg ikke det? Fordi du er en hund. Nej, jeg er ikke. Jo, du er så. Din far er en hund, så er du også en hund. Jeg tror, du har misforstået de beslægtede gennem adoption. Fletnæbet, Karl. Okay. Her. Nu skal I se. Apport! Kom så, Huni. Hent nu din frokost. Kom nu. Hent den så. Hvilken ydmygelse. Sherman, kom og hent din mad. Vær nu en god lille Huni. Hvad er det? Det er min. Giv mig den. Hvad er det? En fløjte? Den latterlige dims virker jo ikke. Det er en hundefløjte, Penny. Den virker i et frekvensområde, som kun hunden kan høre. På plads, Karl. Okay. Penny, den fløjte er min personlige ejendom. Giv mig den. Spring, Huni, spring. Jeg er ikke en hund. Sherman, indrøm det. Du er en hund. Sig det. Det er så slemt. Ikke før du laver hundeøjne. Kom så, Sherman. Til kamp. Slås, kamp. Slås, kamp.